Jeg kører. Kører. Velkommen til Kærekops julekalender. Vi er i Thorkirke i dag. Jeg har taget min datter Mathilde med. Og vi laver to forskellige rulle i et rulle her. Så hun laver et standardrulle, og jeg laver et baglænsrulle. Og vi gør det, når jeg siger klar, når vi er klar til det. Så er du klar, Mathilde? Ja. Okay, vi kører. Super. Tak.